20 år senere. Vi skal så have... Jeg har nået det her, og jeg skal et helt lag af. Jeg regner med, at jeg skal sidde ovenpå ham, mens han har det på. Ja. Så det bliver spændende. Lidt spændende, om det bliver sin virkelighed. Or not. Men vi spoler lige frem til, at vi kommer ned i stallen, når jeg har gjort alt det her. Ja. Jeg tænker ikke, det er så sjovt at sidde og kigge på mig, der bare klipper. Nej. Jeg er lige kommet ned i stallen, så nu skal jeg egentlig bare lige have ordnet boks og stallen, inden jeg tager Tom ind. Og så er jeg lidt spændt på, hvordan han reagerer med at få et kæmpe lag over sig. Men det bliver godt. En lille opdatering omkring Atomens bund. Jeg er stadig super glad for den, og det fungerer mega godt med tørv og ham sammen. Jeg puttede nyt ham ind i går, og så er den bare mega luftig i dag, og jeg har brugt cirka 4 minutter på den i dag. Nej, 5 minutter. Så jeg er mega godt tilfreds og glad for den nye bund. Sluk stammen, Nico. Så er han nogenlunde ren, eller han er helt ren her, hvor han er dækken på, men ikke her, hvor han kan rulle sig, men jeg orker simpelthen ikke at vaske ham i dag, så nu vil jeg lige se, hvor meget jeg kan få af ved bare at strine ham. Okay, så han er stadig lidt skidt. Men whatever, han skal være spøgelse i dag. Så er det godt nok. Han ved det ikke endnu. Nej, jeg har sagt det lidt til ham. Atom, du skal have et lag over hovedet, og så skal du være et farligt spøgelse. Og så skal jeg være et spøgelse ved siden af dig. Er du med på den? Ja. Or not. Ja, vi er klar. Det er din pandelok. Jeg vil gerne have lov til lige at... Kan du den lue? Ja. Nu siger jeg bare noget. Ja. Ja, nu,
kunne det være fedt at lave et billede, hvor det er sort baggrund med hvide spøgelser. Åh ja, det kunne være ret fedt. Solen, så skal man gøre det nu, fordi solen den er lige på. Så skal det være det allerførste, vi gør. Ja. Men spørgsmålet er, om jeg skal flette pendelokken, så den ikke kommer i vejen. Hvad kommer den i vejen for? For hans øjne. Når han skal have det der hen over sig. Hej. Pas på, han ikke bider dig. Du er altså sød, men du behøver ikke at nusse tilbage. Nej, det behøver du altså ikke. Jeg elsker også dig, min. Jeg elsker også dig. Det gør. Så. Du skal bare gøre sådan her. Ja, sådan her. Er du klar? Vi skal bare finde ud af, hvor langt sådan. Sådan der, tror jeg. Altså sådan der, ja. Så skal du have klippet et hul til ørerne. Skal den lidt længere? Ej, er det ikke fint? Jo, det er okay, så skal jeg lige bruge din hjælp. Hvorfor står du på en skammel? Fordi jeg så tager en hovedet helt op. Og når jeg så står på en skammel, så tager jeg hovedet helt ned. Åh gud. Jeg tror, det er værd. Det er godt lige, du står på en skammel. Ako, hun er nødt til at stå på en skammel for at kan nå atom. Nå. Skal atomen begynde at flytte med en? Hvad er det ikke med en pandelok? Og vi skal til stævner. Vi kan selvfølgelig også bare klippe den af. Ligesom med resten af manen. Bare at tage trimmeren. Godt. Hvad? Hej. Ej, var du nederen, Freja. Er du ikke bange? Nej. Jeg har altså lagt flagermusen her i kæmpe. Ja. Skal den her med her, eller skal den ikke med her? Og jeg tror, det bliver måske for presset, men vi har gjort klar, og så starter vi med at lave sådan sort-hvide billeder. Så Freja kom med os. Har jeg to ren, eller hvad? Hvad? Så er vi klar. Billeder. Jeg tror, han er faktisk virkelig sød. Kan du se noget? Nå, skal vi prøve? Ja. Så er vi klar. Ja. Lidt. Så skal vi bare hente en hest. Ja. Freja, hun står bare og gemmer sig om bagved dig. Freja og Mads tager til billeder i dag. Ja. Fordi vi tager også Tara. Ja. Og vi starter med at prøve at stille hestene her, så man får lidt af det hele med. Og så starter vi lige uden spøgelsekostyme, og så tager vi spøgelsekostyme på bagefter. Ja. Og så ser vi, hvordan det bliver. Ja, ja. Spændende. Kan det spises?
ting. Bare lige få hende til at bakke lidt. Sådan der. Hun er simpelthen fejl. Jeg tror, at det to gange, så stopper den jo igen. Ja. Det der er irriterende. Ja. Du må bakke ind, AK. Du må ikke gå rundt om. Bare herhen, hvor jeg skal sidde og tage billeder. På den anden side af hegnet. Ja, det er for tæt på det her. Så går det derhen. Du skal stille dig derhen. Helt herhen. Ja. Så tror jeg, at skamlen skal væk. Ja, der er den der. Der er den. Og nu kan ligge den ud i solen. Åh, det er fantastisk. Jamen, jeg er jo ikke så god til det her. Jeg føler ikke, det er så godt. Ej, det er det heller ikke. Han spiser græs nu. Og træder på den. Au, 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 ja, okay. Men du kan, ja, du kan også æde kamera. Godt nok dejligt vejr i dag. Oh. Det var hyggeligt.